Rockeren Per har drukket tæt hele formiddagen, og har nu været hos købmanden for at hente ekstra forsyninger. Jeg synes ærligt talt ikke, det kommer af, hvor meget jeg har drukket. Om jeg er for fuld til at køre på knaller. Ja, det må vel være min egen sag. Det kan jo godt være, at man ikke er helt appelsinfri, men derfor er så til at kalde en for fuld. Det må jeg sige, det er en skarnstreg. Det er nok svært for jer at forstå, men sådan en som mig er jo fanget i rockerborgen uden sådan et stykke køretøj her. Det er jo ligesom et fængsel, jeg kan jo ikke komme uden for en dør med de ben, jeg har. Nu vil jeg bede om at gå jeres vej, så jeg kan komme hjem. På vej hjem fra købmanden har Per været ude for et uheld. Han har haft for meget fart på i et skarpt sving, og nu er knallerten væltet. Jeg skulle bare lige, fordi kassen var ved at vælte ud af bilen, og så når ud af min knaller, så skulle jeg bare gribe fat i den, og så lige pludselig så vælter det hele rundt, og styret gør det, fanden tager vi knaller den. Lige pludselig kan jeg se, at det hele vælter rundt, og jeg kan se, at det vælter ud over med, at lyden af splintret glas. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Det er jo rædselsfuldt. Det er jo fuldstændig. Jeg vil nødt til lige. Altså, jeg bliver svimmel. Jeg må lige lægge lidt ned. Nej. Nej, det er fordi, at kassen er ved at ryge ud, og så må man jo korrigere, når der kommer sådan en skarp sving, og så. I mellemtiden har Per ringet efter klubbens fjerde medlem, rockeren Cliff, for at få hjælp med den forulykkede knallert. Nu skal vi have den op i bagagerummet, Cliff. Ja, op med den, Cliff. Så vi kan komme hjem i en fart. Det, der sker, det er, at jeg har fået styr på situationen efterhånden. Jeg har ringet efter Cliff, vores nye medlem. Og så nu føler jeg ligesom, at jeg har fået fod på hele misæren her. Cliff, jeg tror, du skal have bagenden ind først. Så prøv lige at tage den der ned. Pas lige på skærmen. Den kan ikke være. Kan du så se at få den løftet op? Du skal være nu, Cliff. Jeg gider ikke høre på det der klagesang. Det er simpelthen for galt. Se så. Hvad er det, du laver? Nu ødelægger du skærmen. Den er altså. Det er meget skidt, det der sker lige nu i forhold til Cliff. Det er typisk sådan en fremmedarbejder. Det er ikke lykkedes for Cliff at få den forulykkede knallert ombord i bilen. Det har gjort Per meget skuffet og vred. Lige nu er jeg et virvar af dårlige følelser inde i mig. Jeg har som om det er sådan en blanding af sorg og vrede, som vælter op inden i mig, fordi jeg simpelthen er så vred over den med opførsel, som Cliff han har vist mig i dag. Det er en svinestreg, og det skal ikke gå uset hen i rockerklubben. At Cliff ikke engang kan finde ud af at hjælpe en med det mest simple, som jeg kunne klare med at få knaller den op i den bil. Det er lige typisk sådan en sortsmusket personlighed, at han kommer her og ødelægger det for alle os andre. Jeg er ikke særlig langt fra, at jeg virkelig hader Cliff på alle planer.